Para. Og jeg tænker, vi går en tur her. Det bliver okay spændende. Vi har aldrig været her. Det er en stor sø, så jeg tror ikke, vi kommer til at gå hele vejen rundt. Men i hvert fald, så går vi en tur herud i det landskab ude bag ved mig. Jeg har ikke lige nogen plan om, hvad turen i dag den skal omhandle. Måske skal det slet ikke omhandle noget. Det skal bare være en tur. Med rygsæk. En kæmpe rygsæk, som jeg omtalte i min sidste video. At jeg havde drøm om at få og ville købe. Den har jeg fået købt. Den er stor og meget rummelig. Det er der rigtig mange gode ting ved. Så kan man putte en hel masse dejlige ting i. Indtil man finder ud af, at en hel masse dejlige ting, de vejer helt vildt. Så jeg vil tro, jeg har nogen af 20 kilo på ryggen. Og det bliver for meget, når man skal gå rigtig langt. Men nu laver vi en tur ud af det i dag, og så ser vi, hvad vi får ud af det. Og hvad vi lærer af det. De er lige dernede. Hej. Det er fint, ikke? Jeg kan mærke, at vi bliver lidt udfordret her. Jeg tror, at vi skal opad i terrænet. Hov. Måske jeg skal prøve lige at holde lidt stille. Jeg tror, den her oplevelse, den kunne være anderledes, men uden 20 kilo på ryggen. Ja. Men det er sgu da flot. Hva? Det. Den hårde og ubarmhjertige sandhed ved at lave video uden en kameramand. Ja, så må vi jo yde lidt for det.
Get to the point if you've got one to make. But stop sucking the seeker for your own silly sake. I'm getting real sleepy. I'm betting it's easy. I'm getting my baked goods bi-weekly. I'm a damage dismisser till the damage is done. I'm the 99th caller with a swollen up tongue. I'm a poor conversationer, semi-vacationer, perfect reception, but can't stand the stationer. How does this all blend together? You're getting closer, but I can't get your makeup off my chin. But how do you get to the point where you sit on a couch with a cleaver and chew off your wrists? I'm a born hide-and-seeker, an old worn-out sneaker, a mandatory middle school assembly guest speaker. But the setting's for getting your socket secured. You're a pock, you're a poison, I'm a pill, there's a cure. It's a minuscule pinprick, a nursery school limerick, a spot that you got from a swat with a yardstick. And how does this all blend together? You're getting closer and I can't get your makeup off my chin. Yeah, I want to beat him. But when do we dry off completely? That's this unfortunate predicament that I'm finding myself in. Coffee or soda, or coffee and soda, or pretzels and coffee and candy and soda. And why don't you chew and tend to like you're supposed to? And why can't the sun last forever? For coffee or soda, or coffee and soda, or pretzels and coffee and candy and soda. And why don't you chew and tend to like you're supposed to? Why can't the sun last forever? And why can't the sun last forever? And why can't the sun last forever? And why can't the sun just last? Må vi jo finde ud af det. Hey. Ja. I får lige en 180 graders view. Jeg kan lade det gå så hurtigt. Og engang var det en... Ja, den vidste vi, at vi genoprettet som en meget ren sø, men i mange år så kom man til at udlede ting og sager i den, man ikke skulle. Og man mener også, der ligger en flyver i Halsø fra 2. verdenskrig af. Ja, om det er en myte, eller det er en god historie, det er ingen, der ved. Men det er i hvert fald helt sikkert et sted, at jeg skal hen igen og have familien med. Og så skal vi forhåbentlig lave en god video til jer. Jeg sidder og kigger med.
jeg må sige bare det der få øjeblikke, man lige får sat tasken på jorden. Jeg føler min... Der føler jeg nok lidt, at min egne et par 90 kilo, de bliver meget lette og helt hyggeligt at bevæge sig. Og så tager man tasken på igen, så vender virkeligheden hurtigt tilbage. Men nu er det sådan inde i mit hoved, der begynder at være sådan nogle tanker. Skal vi have en overnatning? Skal jeg se, om vi kan nå at gå rundt? Kan jeg i det hele taget gå rundt med en taske, der er så tung på en enkelt dag, uden at være ordentligt trænet i at gå med den? Jeg havde den på hjemme i Kolding, i, og det var sidste weekend, jeg gik en tur med den. Og der vejede den også de her 20 kilo. Nu var den lidt mere, fordi der er noget kameraudstyr i os. Og der gik jeg en 10 kilometer på ikke vanvittigt kuperet terræn. Det synes jeg var rimelig hårdt. Så hvordan kommer det til at virke nu? Jeg har et par andre støvler på i dag. De er ikke så hård en bund. Det skulle altså være godt med en hård bund, når man har mange kilo på. Til gengæld har jeg haft problemer med de her støvler i forhold til vabler. Jeg synes ikke, der er de store tegn på, at jeg får problemer med det endnu. Men det vil vise sig. Hvis nu det er sådan, at jeg har fået videoen til at virke som om, at det er dejligt varmt, og jeg sveder, så sveder jeg rent faktisk også. Men det er ikke rigtig varmt endnu. Det er godt lige at vise jer. Det er sådan en helt vanvittigt flot formation. Men det er is. Der er her lidt endnu. Det var så is. Det har været en tredjedel, måske næsten halvvejs. Nej, en tredjedel. Jeg er halvt syre rundt. Vi siger hele den ene halvdel er ikke så regnet, fordi der ikke er lavet sti til at gå hele vejen rundt. Det er der røde, men det kan jeg jo se mig frem til på et kort. Og se, en eller anden dag, så skal jeg ud og gå den der hervejen. Det kunne sgu være sjovt at prøve. Nå. Så kom der lige et par pile mod et sheltersted. Det tror jeg lige, vi går hen og tjekker, hvordan det egentlig ser ud, om det ser hyggeligt ud. Om man har gjort sådan nogle overvejelser om, hvordan det kunne være. Og lige der. Jeg er egentlig også sulten. Men det eneste, jeg har med, er vi det i gang af. Ja. Pasta bolognese.
på vores vand. Lige midt i teltopsætningen. Kan vi prøve at sætte teltet op, og så kan vi altid lave en vurdering af, om det er her, vi har lyst til, eller om vi faktisk lige skal tage en times hvil. Og så tage hjem igen. Så bliver det sat op. Det er sgu meget fint at være to, hvad hedder sådan noget, regnponchoer. Det er spændende at prøve det her. Gourmet kan man nok ikke kalde det, men det smager faktisk meget godt. Primært nok, fordi man har gået langt, men det er varmt, og det smager noget. Udmærket. Når man tænker på, at det har ligget i min rygsæk i hvert fald nok et år. Jeg er sgu egentlig ret imponeret. Det er en god idé at lade det trække. Det virker sådan der. Træk det hele på en gang. Men nok 25 grader i teltet. Men det holder sig ikke så længe, men hvis man vågnede og var rigtig kold. Det er en dejlig dag ved Halsø, er ved at gå på hel. Og lige nu er jeg naiv og tænker, at jeg tror jeg skulle lige gå over til bilen og køre hjem. Klokken er 5:30. Så det er spændende simpelthen over det, inden der er mørkt. Der er ikke må væk noget et stykke derhen. Men jeg gør et forsøg. Og jeg ved ikke rigtig, om jeg kan blive oppe i terrænet, eller jeg skal ned. Det kan jeg ikke rigtig lige lure. Jeg tror i hvert fald, jeg søger ned over. Så tak for en god dag. Jeg fik lidt at spise,
og en kop kaffe. Se deroppe, der er en sti. Det er i hvert fald en markeringsbæl. Det er en rød bode. Skal vi prøve at gå deroppe? Det er der vist trin, der er tilpasset terrænet. Sukker jeg så nu? Trinene. På den ene side gør de lidt ondt. På den anden side er det også lidt fedt, at de er lige præcis så bøvlede. Nå, men lidt bonus info. Jeg talte lige med en mand, der kom ridende på hans hest. Det i sig selv var ret hyggeligt. Rigtig flink mand. Og jeg spurgte lidt ind til området. Og han fortalte mig lidt om det. Og søen jo... Der bliver arbejdet rigtig meget med Halsø
igennem årene for at genskabe den, fordi den var ved at dø på grund af dambrug og andet. Men staten opkøbte alle dambrugerne, men har iltet søen, og det har givet rigtig god effekt. Så det er jo rigtig spændende. Udover det, så røbede han også, at man rent faktisk godt kan gå rundt om søen, selvom det ikke rigtig figurerer på kort. Og det er simpelthen fordi, at alt det, I kan se bag mig på den anden side, egentlig jo er private lodsejere eller private jordejere, som så venligt stiller deres jord til rådighed, så man kan gå igennem. Men det er ikke tænkt til, at der skal være sådan en voldsom trafik. Så derfor er der ikke lavet nogen officielle ruter rundt. Men man kan rent faktisk gå rundt. Også til, om man springer man inderskoven eller inderøområdet herover. Så er der en 18 km rundt. Tager man den med, jamen, så kommer man på 120. Og det er da en, måske to dages, man kan bruge herude og hygge sig. Så er der nogle steder, man kan sove i telt. Jeg var lige det sted, jeg lige har set. Der var jeg. Udmærket sheltersted. Men der er hverken vand eller toiletter. Det skal man over til Halv Hovedgård og et lille stykke op i skoven, men gå ind på Naturstyrelsens hjemmeside og kig over kort over Halv Sø og Dollerup Bakker. Så kan man få sig et ganske udmærket view og indtryk af, hvad kan man og hvad kan man ikke have, og hvad er der af muligheder. Ja. I får lige en af en klassisk, det må man ikke kameramæssigt. Prøv at se, jeg vil fandme prøve det over at gå. Men vi venter og håber på, at det en dag bliver sammen med familien. Ikke at jeg har noget imod mit eget selskab, det har I måske opdaget, at jeg egentlig bruger. Nej, jeg ikke har noget imod at bruge meget tid sammen med mig selv. Men jeg vil nu gerne have min kone og min drømmescenarie, hvor jeg har begge sine døtre med. Men min ene store pige, i sagens natur, så hun bliver en stor pige og vil have skabt sig sin egen familie. Ikke at der er småbørn endnu, det må du gerne vente med. Men hun har i hvert fald fundet sig en god kæreste. Og de har deres liv på Sjælland. Så jeg nyder bare de stunder, vi nogle gange har sammen. Min yngste datter bevæger sig ind i teenageårene lige nu. Jeg er blevet 13 og en rigtig god pige. Men det at være sammen med sin far om at gøre sådan nogle ting her. Hvis jeg skal være ærlig, så er det primært nok, hvis hun gør det, så er det måske nok mest af alt for at være god ved sin far, og ikke ud for, hvad hun selv har lyst til. Men jeg bilder mig egentlig ind, at man får aldrig sådan nogle oplevelser her. Man kan ikke få dem igen, hvis man ikke gør det nu med dem. Og de ved ikke, hvad den tid, vi har sammen, den kan betyde. Men forhåbentlig har man fået givet dem nogle gode oplevelser og nogle gode byggesten om værdier og andet i livet. Det håber jeg i hvert fald, at de føler, at de har fået noget af mig, som de kan bruge til noget. Det er jo ikke til at sige. Jeg håber, at alle de fleste forældre, de gør, hvad de kan for at gøre det godt for deres børn og ruste dem til livet.
hvert fald ikke noget, der betyder mere for mig end mine piger og min kone. Det var vist det, hvad jeg havde at sige for i dag. I kan lige se, når vi når ned. Hej. Vi bevæger imod mod solnedgangen.